velkommen til Pia's Creative Corner. Jeg hedder Pia, og det her skal handle om diamond painting. Den her video er en ribbon chat og web står for work in progress og chat står for chat. Hvis du er ny på min kanal, så velkommen til. Den her video kommer til at være lidt anderledes end de sædvanlige ribbon chats, fordi normalt så vil jeg arbejde på et billede og så snakke om forskellige ting og sager. Det skal jeg også i dag, men på en lidt anden måde. Men inden jeg går i gang med det, så vil jeg gerne vise, hvad mit seneste projekt, det er, hvad det færdige resultat er blevet. Hvis du følger mig allerede, så har du set det her billede. Jeg har både haft det på min Instagram, og jeg har haft det på min YouTube, tror jeg også. Jeg har nået at lave en lille shorts video. Hvis ikke, så kommer der en udgave af det her. Fordi jeg tænker, at den her video vil jeg lige gennemgå også, hvad jeg har gjort i den her forbindelse. Også jeg har talt om det på nogle af mine livestreaminger. Men hvis nu du er en af dem, der ikke gider at se nogen af dem, så er der en mulighed for også at se og høre lidt om det færdige resultat på den her måde. Så hvis vi tager det fra toppen af, så er det her billede af en kunstner, der hedder Randall Spangler, som er en kunstner, jeg holder meget af og laver billeder fra. Jeg synes, hans billeder er... man kan sige, det gennemgående tema på hans billeder, de her drager. Der findes, han har også lavet... billeder uden drager, men det er altid sådan nogle, det er sådan nogle hyggelige billeder. Det er billeder med dagligdagsbegivenheder, og så kan det være drager, der kan være valpe, hunde, katte, killinger, bamser har jeg også set i dem, sådan lidt teddybæragtigt, og ja, så det, der kan være lidt af det hele, og alligevel er det sådan, selvfølgelig meget centreret om det barnlige i virkeligheden. Det her billede hedder Cooking by Candlelight, jeg vil sige, jeg har ikke, normalt når jeg køber sådan nogle billeder, så har jeg sådan en, enten så fordi det minder mig om et eller andet, eller der er noget specielt ved det i forhold til det, det illustrerer, eller, altså for eksempel, da jeg lavede den, jeg har lavet, hvis du allerede følger mig, så har jeg lavet en, der hedder So Many Books, So Little Time, og det er fordi, jeg godt kan lide bøger og sådan noget, så det giver rigtig god mening. Det her, altså nu er det ikke fordi, jeg på den måde laver mad eller noget, men jeg synes bare, hele situationen er rigtig hyggeligt ved det her billede. Generelt kan jeg godt lide Randall Spangler, fordi han har rigtig mange dejlige, sådan lyse farver, der er gang i hans billeder på den måde. Selv når han har billeder, hvor illustrationen er noget med at slappe af og sove og sådan noget, så er det stadigvæk lyse, klare farver, og det kan jeg rigtig godt lide ved dem. Det her er et billede, jeg har købt tilbage i 2021, og det vil sige, det var før Diamond Art Club, som er der, hvor jeg købte det, de fik taget deres produktion hjem af stenene. Så det vil sige, det her billede, der er stenene lavet i Kina, og det kan man godt mærke lidt. Der er sådan lidt, hvor man skal være en lille smule opmærksom på, at hvis jeg har, og det har jeg jo lavet nogle billeder, som er sådan helt fra den nyeste produktion, så er det her altså et lidt, hvor de engang man godt kan drille en lidt, eller man skal være en smule opmærksom, men ikke mere end at det bare er, at det skal man bare være opmærksom på, og så den potte ud. Der er ikke sådan flere dårlige sten, eller altså, der er ikke nogen, hvor der er forskel på stenene inden for det samme farve eller noget. De er rigtig, rigtig fin kvalitet. Meget sådan, der er man har klub kvalitet i virkeligheden. Så med udgangspunkt er der to AB-sten, og AB'en er det her med denne her, hvor de har den her coating på, som gør, at de får sådan et genskin. Det er sådan et metallisk genskin, som lidt skal illustrere nordlyset. Og det gør, at det skulle gerne give de omgivende, altså fremhæve omgivelserne. Og måske sådan lidt også i virkeligheden, altså det som omgivelserne, den farve der nu er. Jeg har valgt at putte nogle krystaller i, jeg har valgt at putte nogle lidt flere AB-sten i, og det er simpelthen fordi jeg synes, at der var nogle af dem, som hvor jeg godt personligt ville have noget mere. Og det er blandt andet på nogle af de her, der er på bøgerne, sådan her på stenene heroppe. På bøgerne her bagved, der er sådan nogle, ligesom de er dekoreret med, synes jeg, det ligner krystaller.
Og det har jeg så valgt lidt at fremhæve det som, at det er sådan lidt mere udsmykket, kan man sige, end det ville være fra originalbilledet af. Jeg har også leget lidt med AB-stilen her på bogtitlen her. Hvor at jeg, fordi der så er næsten, også hvor der er en baggrund her med AB-sten, så har jeg valgt at lave beholde originalfarverne her. Men her hvor baggrunden er almindelig sten, har jeg valgt at putte nogle andre AB-sten af. Jeg har herover i den her side, har jeg valgt at komme lidt krystaller ind her, til at fremhæve den her bag bagpå, og så har jeg valgt herover at putte, hvad hedder det, sorte krystaller i, ikke AB-sten, for det synes jeg bliver sådan lidt, AB-sten i sort har sådan en lidt grønblå genskin, og det synes jeg faktisk er særlig pænt. Som original, der er den sådan en lysebrun gul farve, og jeg synes faktisk, og det var så meget, hvor jeg tænkte, jamen, hvis jeg ville have de krukker, jeg kender, der står det ikke med sort. Og det vil jeg egentlig stadigvæk gerne have her. Og så har jeg givet den gule AB-sten hernede. Det er faktisk en lille bil, der sidder her. Jeg ved ikke, om man kan se sådan helt. Men det er egentlig det, den skal illustrere, fordi det er honning. Men ellers står jo også hernede, i bolden hernede, der har jeg valgt at give den AB-sten herovre i den sorte side her. Fordi der er hvide AB-sten her på sort baggrund, og så er der almindelig hvide sten her, og så tænker jeg, så kan det meget god mening for mig at give en sort AB-sten som baggrund. Jeg er meget tilfreds med det her billede, og jeg er meget glad for det. Og jeg synes, det er et super hyggeligt billede. Og grunden til, at jeg startede på det, det var egentlig fordi, at jeg var startet på det her Dreamer Design billede, som egentlig tog lidt pusten fra mig. Og drænede mig lidt for lysten til at arbejde med stenene. Og så er det her som regel en af de bedste kurer for mig i hvert fald, at komme tilbage på sporet, det er at lave sådan et billede her. Og så er jeg helt op igen på beatet. Så, og det bringer mig videre til det næste. Det næste, der skal ske, det er, at lige om lidt, så er der Jingle Drills. Jingle Drills starter her 18. november, og det her, det er det billede, jeg har tænkt mig at bruge, som jeg skal bruge til, hvad hedder det, min billet til giveaways og sådan noget. Og det er et billede af en, der hedder Chris Bigelow. Det er 71x56 cm, så det er jo ikke sådan kæmpestort, det er et godt middelstort billede, synes jeg. Det er super sødt. Og det er et af de sidste billeder, jeg har tilbage af den her bunke af billeder, som, ligesom hvor jeg har taget billederne ud af kassen. Alle billeder herefter, der har jeg rullet billederne til sammen igen, puttet dem i den originale pose og kasse, og de er så gemt af vejen, sådan så at når jeg skal bruge dem, så er det godt nok rullet sammen. Men da jeg jo gerne forbereder sådan noget i god tid, så har de dog tid til at ligge og folde ud, og det er mere end rigeligt. Så det er det her billede her, der hedder Holiday Visitors. Og her er stenen. Her er min det er labels derpå. Der er 45 farver i. Det er runde sten, og jeg skal selvfølgelig tjekke, om min lineal virker til det. Og jeg kan se, at jeg har købt det i sidste år. Det er lige knap et år gammel. Januar 2022. Så det er lige omkring, hvor de begynder at skifte deres produktion til Amerika. Så det kan godt være, at stenene her har en bedre kvalitet end normalt. Det plejer ikke at have så meget at sige inde på de runde sten. Nu kan vi se. Den her, det er ikke brugt til noget. Så det er den her video, der kommer til at handle om, det er simpelthen, at vi skal forberede os til det billede, jeg skal have.
Jeg har tænkt meget over, hvad jeg skulle gøre, fordi jeg faktisk arbejder på de her billeder, der hedder Victoria's Carnival, og vil rigtig gerne have lavet den række færdig, som jeg er i gang med. Men samtidig vil jeg også gerne have kigget op til det næste billede her. Så det blev sådan lidt, hvordan gør jeg det her bedst? Uden at jeg ligesom får stress over det. Det er en kopi. Desværre vil jeg sige, at jeg rigtig gerne har originalen. Det står der ikke på mine penge på, eller min konto i øjeblikket i hvert fald. Og det er slet ikke i det omfang, som jeg bruger de her. Så, men det er, synes jeg, det bedste af dem. Og min agt er faktisk et stille og roligt skift imod med originalerne. Det er det, der hedder Elizabeth Warden System. Og for mig er det de bedste, der er. De findes med, jeg kan lige finde alle størrelsen her, kan jeg se. I denne her størrelse med de store, og så er der de her ved den næste, og så er der de her, og så er der de helt små, dem her. Så, og hvad jeg lige kommer til at bruge mest af sådan noget, det kommer meget an på billedet. Det jeg egentlig var mest interesseret i, det var lige at se, hvor, fordi det her så egentlig ud som om, at ja, det her vist den, der er mest relevant. Og grunden til, at jeg egentlig tager dem her ud, det er lidt fordi, så kan jeg komme dem tilbage i bakken igen. Jeg kan rigtig godt lide det her system med, at der er en bakke, som man kan komme bøtterne ned i. Jeg er inde for samme system i alle størrelserne, og det vil sige, at jeg skal ikke sådan have forskellige bøtter, alt efter hvor mange sten der er. Jeg vil også sige, at her i, ikke dog, men jeg vil sige, i forbindelse med det billede, jeg sidder med lige nu, der har jeg nogen lige ved siden af, som ikke er kommet på bøtte endnu, og det er simpelthen fordi, at jeg, der ikke er nok plads. Altså, så skal jeg fylde samtlige for eksempel af dem her. Det gider jeg ikke. Det er sådan lidt. Og især ikke, når jeg har gang med flere bakker, eller flere billeder, så bliver jeg ligesom nødt til at være en lille smule økonomisk, om jeg så må sige mig, hvad jeg bruger min bakker til, bøtter til. Jeg sorterer dem lige i farver eller i numre, DMC-numre, og det gør jeg simpelthen, fordi det er det nemmeste i forhold til at holde styr på, når jeg nu sidder og streamer samtidig med, at jeg får det hele med, at jeg får parret de rigtige numre og de rigtige labels, samtidig med at jeg sidder og snakker. Så det her bliver simpelthen en del af min forberedelse, jeg kan se, hvordan jeg gør det. Og man kan sige, gudskelov, så er der ikke så mange farver i denne her, så det bliver ikke så svært. Her er en af AB-stingene, 141, den er hvid. Jeg kan faktisk ikke engang huske, hvor mange der var i dem. Der er to. Så nu sætter jeg dem lige op i de her. Og så går vi i gang med at putte på bøtter. Det som jeg, altså dem der ikke kan lide i sin lille spilbord, bare for at give begge sider af det. Jeg er jo skudt i dem, så det er sådan, man kan sige, der kan jeg måske være sådan lidt farvet af det.
Men dem, der ikke kan lide dem, der har jeg lagt mærke til, at det handler rigtig meget om, de synes, det er besværligt at komme stenen i, altså holde en trakt, og det er det også. Der kan man godt skulle, der er måske en lille smule finesse til for at holde en trakt til, i forhold til, hvis man er valgt til at bruge de runde, hvor man sådan nærmest bare kan sætte den ned i, hvis man har en trakt, der passer. Det kan man sige, det kan man ikke helt på samme måde på denne her. Men det er ikke helt uladsiggørligt. Man skal måske bare være lidt åben over for at prøve en anden måde, end man måske er valgt til. Det kan i sig selv også være en udfordring en gang imellem. Så det er slet ikke det. Så jeg tager 25 der. 38, 26. Ja, mit gæt er faktisk, at jeg med det her billede her kommer til at bruge sådan en mest af de små og et par enkelte af de store, men ikke så mange, fordi det ser faktisk ikke sådan noget. Det er egentlig noget, man lærer at gennemskue, jo flere billeder man laver. Min plan er, at når vi rammer december måned, og det starter jo så her 1. december, som er første søndag i advent, at der vil jeg, første søndag i advent, den stream, der bliver der, bliver lidt anderledes, fordi jeg kommer til at lave adventskrans der. Jeg skal lave, jeg har ikke helt besluttet, for jeg kan ikke finde ud af, hvilken julekalender jeg vil have. Det er nok mere det. Men og om der overhovedet skal være en julekalender. Jeg vil rigtig gerne. Jeg tror nok, at bunden blev slået lidt ud af mig, at det at se julekalenderen i mine øjne var som, altså den måde, det var skruet sammen på, det havde jeg ikke sådan lige, det havde jeg nok ikke lige set komme et eller andet sted. Så det var sådan, ja, der havde jeg, det jeg tror nok, det er det her med nogle gange, at man sådan, man har nogle andre planer i hovedet, og så når det ikke bliver til noget, så skal man lige sadle om, og alt efter hvem man er, så kan det altså godt lige tage lidt tid, ikke? Så det tror jeg er lidt det der er forklaringen på det, kan man sige. Sådan. Og så er der de her med de lange numre, så kommer herovre, sådan der. Så ja, der kommer til at være rigtig mange af de små her, kan jeg se. Det jeg gør, det er, at jeg tager den her. Så tager vi lige og trækker lidt tættere på, så I kan se mig. Sådan der. Uden se mig, men se på det, jeg laver. Sådan der. Så det er det, jeg tager sådan et nummer her. Og så sætter jeg det på her. Og oven på det. Sætter jeg gerne et lille stykke tape, og det er simpelthen for at holde, det kan altid det virker, men for det meste, hvis jeg ellers gør mit arbejde godt nok, så passer det med, at der lige er sådan en lille kant ud her, der dækker ud over denne her tapekant her, og så så holder den lidt fast. Den kan godt flappe her. De er aldrig faldet af for mig helt, men de kan godt sidde og flappe lidt herude i siden, så den løfter, og det kan godt blive lidt over. Så derfor så har jeg valgt at gøre det til en vane. Så putter jeg den op her. Sådan der. Og hvis ikke der er flere sten end det her, så kan man altså bare hælde dem i. Det, der synes jeg er fordel med de her varmesforseglede poser, er, at det er lidt nemmere at få stenen ud sådan, end jeg synes, det er på en måde, det er lynlåsposer. Men jeg tror i sidste ende også, det er et spørgsmål præference. Og så vil jeg. Udfordringen kommer lidt, når der er sådan en mængde her i. Så jeg starter faktisk gerne med at putte dem i en pose. Slår jeg godt mine bølle. Jeg tror nok, at det kan være i. Det bliver lige til øllet. Jeg prøver.
bare lige at fordele den lidt henover. Alle rejsende fra en anden farve, jeg gider altså ikke pille ud med. Det kan vi bare dem her ved. Den der. Så skubber jeg den lige lidt her. Sådan der. Og så prøver jeg forsigtigt at lukke den. Jeg skal lige have den væk fra den der kant dernede. Sådan der. Så kan jeg lukke den. Og så ryster den lige. Så det bliver rystet en lille smule på plads. Sådan der. Men det kan godt være sådan lidt en gang imellem. En lidt, synes jeg, har lidt svært at gennemskue, om det skal være den ene eller den anden bøtte. Så jeg hælder den næsten altid op i nummer større, end jeg måske gerne vil have, det skal være. For ligesom at sådan, okay. Og så kan jeg sådan nogenlunde måle og se, jamen det kan godt, det kan godt være der, eller det kan ikke være der. Sådan der. Men jeg siger, de her, når posen her er så lille her, så er det sjældent noget problem. Fordi så giver det næsten sig selv. Det er mere, når posen er lidt stor, at det godt kan blive lidt sådan svært at se, hvorvidt der skal være, hvorvidt det er, hvad hedder det, okay. Den ene eller anden størrelse. De er lidt små statiske, dem her. Her i, der har jeg, tumbler liggende, som jeg har klippet ud. Så det er bare lige ligger, så kan jeg lige putte et par stykker i til lige at tage det værste. Så ryster den lige. Så ligger de der bare. Ups, tak skal du have. Så ligger de der bare til, jeg skal lave billeder. Og når jeg så begynder at hælde sten frem og tilbage, og så fortager det sig lige så stille og roligt, det der statiske der, synes jeg. Og når jeg oplever det gør det, så tager jeg piller dem helt ud. Fordi ellers så piller jeg dem efterhånden, som jeg tømmer bøtten. Hvis det er bøtte, som er lidt større, hvor de fylder lidt mere ind. Så. Men jeg vil sige sådan, i 9 ud af 10 tilfælde, så hælder jeg stenene op først, for at være helt sikker på, at de kan være i den bøtte, jeg nu har tænkt mig, de skal være i. Og så, her der skal jeg lige. Og så sætter jeg label på. Men hvis det er sådan, det, hvor ligesom den første, jeg lavede, hvor det sådan giver helt sig selv, så kan jeg godt finde på at gøre, som jeg gjorde der, og bare hælde dem i. Eller sætte læben på, og så hælde i bagefter. Men altså, det ene er hverken bedre eller værre end det andet. Så på den måde, der tænker jeg, der skal man gøre, som man har. Skulle til at sige, at lyst til, det skal man altid. Men der er ikke noget, jeg sådan vil anbefale bedre end det ene eller andet. Sådan der. Det er simpelthen fordi, de er så statiske, at de springer lidt her. Så jeg skal lige have dem derude. Sådan der. Og så vil jeg så sige en anden ting, det er faktisk, at jo mere gavet jeg er blevet, mere erfaring jeg har fået med de her farvekoder her, jo mere kan jeg faktisk også godt gennemskue, om den label, jeg har fat i, om den rent faktisk passer til de sten, jeg sidder med. Så det er selvfølgelig, at der måske nogle af nuancerne, jeg ikke sådan helt har styr på. Men i hvert fald, kan man sige, hvis nu læben her havde sagt 310 på den her, og jeg sidder med en blå sten, jamen så kan jeg godt regne ud, at så er det en forkert læben, jeg har fat i. Så det er altså også noget, der kommer lidt med øvelsen, synes jeg. Og det er jo også noget at gøre med, at man, med jo flere billeder, man arbejder med, jo flere nuancer og nogle billeder. Og jeg tror også, at man som person måske også nogle gange hælder til nogle billeder med nogle bestemte nuancer, eller der er noget, man i hvert fald ikke vil arbejde med. Jeg ved, der er nogen, der har meget imod sort, eller har meget imod pink for eksempel. Jamen, så vil de farvenuancenummer, der ligger derinde, vil man måske ikke kende så meget. Men hvis man så godt kan lide lilla og grøn, jamen så vil man kende de nuancenummer, der er derinde, fordi dem vil man se oftere og oftere. Til forskel fra de andre. Jeg håber, det giver mening. Så ja. Ja. Det
Denne her, det er sådan en, når jeg kigger ned i bunden, så tænker jeg, det kunne jeg måske godt have liggende en lille, men nu fordi de er så statiske, så jeg faktisk godt have, at de får en lille smule plads at bevæge sig på. Nogle gange, og det fortryder jeg som regel, når jeg sidder og laver billedet, så kan jeg godt få puttet for mange sten ned, altså få klemt dem ned i en lille bøtte, eller bøtte større som mindre, end de egentlig måske burde være. Og så, ja, så kan hun lære det, kan hun. Nå, men jeg har jo egentlig ferie nu her, og det har jeg til stadigvæk, men jeg tænkte, at jeg ville lave den her video til jer, fordi jeg jo lidt snød jer i søndags for en livestreaming, fordi jeg ikke havde det så godt, og jeg slås rigtig meget stadigvæk med noget allergi og noget, men jeg har haft noget bedre søvn, som jeg siger det. Jeg tror, at jeg var så uheldig at få en af de sidste overlevende myg inden for dørene herhjemme i nabolaget. Og det betød bare, at at de ikke særlig store, de der myg, det jeg fik. Men jeg har slået rigtig meget ud af dem. Og jeg er altså allergisk over for det skidt der. Så jeg måtte tage nogle antihistaminer, og jeg skulle lige finde ud af, hvad det var først og sådan noget. Så derfor så blev de sidste lavstimninger og sådan noget, har blevet sådan lidt kaotiske for mig, og søndag måtte jeg simpelthen bare kaste håndklæder i ringen, for der var jeg simpelthen så træt til at kunne dårlig nok med sammen. Det er jo noget rigtig skidt, når det er sådan, men sådan er det jo. Til gengæld så har jeg haft nogle fridage her, hvor jeg har kunnet sove. Jeg har været på antihistaminer. Er det lidt semi stadigvæk. Det er ikke håndkøst, men det er receptpligtig medicin. De er lidt specielle, dem jeg har, fordi jeg skulle ikke blive lige så træt af dem, men jeg bliver altså forholdsvis træt af dem alligevel. Men det er simpelthen til at prøve at stoppe det her kløe, både kløe, men også udslæt, jeg får ned. Så har jeg, min mand holder også ferie her sammen, samtidig med mig, og jeg har lavet lige en lille serie op på Instagram med, hvad vi lavede i går. Der var vi på La Glace inde i København, og spise kage. Min mand fik noget lavkagestykke, og jeg spiste halvdelen af to konditorkager. Jeg er ikke så meget til kager, men jeg synes alligevel, at jeg vil smage noget andet end det, jeg plejer på, når nu jeg var derinde. Også fordi det er lidt specielt at være på La Glace, alt andet lige. Og så må jeg bare sige, at det er lidt spild på mig et eller andet sted. Men det var super hyggeligt, og La Glace er noget særligt. Og hvis ikke man har prøvet det, synes jeg helt sikkert, at man skal prøve det. Og tage ind og gå en tur på strøget. Det er lige så hyggeligt at være derinde her op til jul. Man skal bare prøve, så man kan vælge en dag, hvor det ikke regner. Nu gjorde vi det, vi valgte dag, hvor det ikke regnede, og solen skinnede faktisk lidt. Og det var faktisk en okay dag at være derinde og gå lidt rundt. Og selvfølgelig er det ikke sommerdag varmt, men det er heller ikke, det var heller ikke monsterkoldt, altså. Vi var på La Glace, og så var jeg inde og skulle finde en bog, en englebog til min livestream på Twitch, hvilket jeg gjorde. Så det glæder mig rigtig meget til at prøve af her på, ja, det kan simpelthen blive, det bliver enten i næste uge, eller også bliver der måske en dag i den her uge. Der er ikke så mange tilbage, fordi det er torsdag i dag, så det kunne blive i aften. Det kan også være, at det bliver i morgen, nu vil se. Og det kan også være, at det ikke bliver. Uanset hvad, så kan man sige, at min streaming-rutine starter op igen for alvor. Gældende for næste uge. Det der kommer i denne her uge, er sådan lidt mere bonus. Hilsner fra mig. Sådan om, at jeg er stadigvæk i live. Og jeg laver ting, selvom at jeg ikke kommer online.
Og nogle af tingene er simpelthen også bare at, at få styr på mig selv, skal jeg til at sige. Med alt, hvad der nu er sket i efteråret her. Øj, hvor er de elektriske, de her. De hopper til højre og venstre. Jeg prøver at komme dem af. Så kommer jeg gerne herned i, i den her pose her i stedet for. Fordi det kan altså tage lidt af det der. Det kan tage lidt. Det gør det bare godt. Så de, de sidder ikke fast nede i, på samme måde i posen mere. Sådan der. Så skal vi lige have de sidste her. Det er lige så nærmest selv. De her tumplakstykker, de bliver statiske. Men det passer faktisk også meget godt, at der er sådan en lille smule. Der er lidt frost i luften, og så har tingene lidt mere plastatiske, når der er det. Lidt ekstra tørhed i luften. Så altså, det passer faktisk meget godt. Hvis der ligger sådan en løs sten på mit bord, når jeg laver, både når jeg laver billeder, men også når jeg laver de her ting, så tager jeg så lige og fjerner den, og så kommer man over en skål. Jeg putter den ikke ned i en bøtte. Og det synes jeg tit, at, eller ikke tit, men det er en af de ting, der er med, at med de her farver, når, når man har farverne også, og ligger så tæt nogle gange, så kan det være svært at se, om de hører til den ene eller til den anden bøt, og så vil jeg hellere lægge det i en helt tredje bøt. Sådan der. Så der kan godt være lidt forskel på, hvordan man oplever. Altså generelt vil jeg sige, at det er sådan meget. Jeg synes ikke, der er nogen butikker, hvor det er, eller forhandler, hvor det er, hvor stenene er oftere statiske end andre. Jeg synes, det kan være meget svingende hos dem alle sammen. Der er nogen, jeg har, hvor, hvor og jeg synes egentlig heller ikke, der er så meget med kvaliteten af stenene at gøre. Fordi der også kan være, det kan også have lidt at gøre med den luftkvalitet at gøre. Hvordan det nu lige er, om det er sommer og vinter, man gør det her i, eller... fordi nogle gange, nu her, på nogle af de her, der kan jeg se, at de er allerede statiske, inden jeg åbner for dem. Og når jeg så åbner for dem, og vejret sådan set også indbyder til det, så får man sådan en dobbelt effekt ud af det, og så er det, jeg sådan, har en oplevelse, at jeg har sten over det hele. Og så er det rigtig godt, at jeg først skal arbejde med dem senere, fordi så kan de faktisk nå at falde lidt til ro sammen med nogle tumplark, inden jeg putter dem. Og der vil jeg sige, der er det sådan lidt, altså der kan jeg godt mærke, at med, for eksempel når det kommer til at få dem ud af de her poser, der er det altså lidt nemmere med de her varme forsegningsposer, end det er med, når jeg har at gøre med lynlåsposerne. Ja, fordi lynlåsposerne er ikke så nemme sådan at vrikke rundt med og få sådan. De er sådan lidt mere stive i det, sjovt nok. Men det er jo fordi, der er den der lynlåsdel af den, og den gør den lidt usmidig. Nu må jeg se, om det kunne være. Det bliver nok lidt fyldt med dem her. Hvis jeg har sådan en fornemmelse af, at det er sådan lige til, så starter jeg med at hælde på inderst. Så der er måske en lille smule top på den inderst i, i bøtten, længst ind mod kanten inderst, og så kan jeg bedre fylde på yderkanten herovre. Sådan. Så de her blev egentlig, var egentlig ikke statiske lige da de lå i bøtten, eller i posen. Men da det snart de kom ud, så blev de det faktisk igen. Så dem. Ja, skal der være. Lige dem tilbage igen. Så. Så jeg vil, min tanke er nu her, at jeg vil
lave så meget som muligt her, mens jeg sidder og snakker. Jeg bliver ikke færdig. Det gør jeg, når jeg er færdig med at og filme, så laver jeg det færdigt. Og så næste gang vi ses, enten på en ribbon chat eller på en livestreaming, så arbejder jeg på det billede her. Fordi det er det, der ligesom ligger her efter 18. november. Jeg gør nok det, at jeg laver en lille shorts video af det, jeg arbejder med lige nu, når jeg har ligesom lavet det færdigt, om jeg så må sige. Jeg laver ikke hele billedet færdigt, det når jeg ikke, men når jeg har lavet det rigtig færdigt, som jeg er i gang med, så laver jeg en shorts video, jeg lægger op på min YouTube-kanal. Også fordi jeg synes, at hvis det er, jeg kunne forestille mig, at Bokken gerne vil se, hvordan det går. Jeg har snakket lidt med ham om, ikke at han vil se det, men at jeg laver det, og jeg har gang i det lige nu. Så det kunne godt være, at han var nysgerrig på det. Og så er det jo meget oplagt at lægge sådan en lille shorts video op af det, så kan han følge med i den proces. Så 18. november, og så tænker jeg, at det tager mig en 4 uger eller sådan noget at lave det her billede færdigt. Og det betyder, at jeg vil have en, i hvert fald en uge i overskud, inden jeg rammer deadline. Og det igen betyder, at så er min tanke, at jeg laver det her billede færdigt af Bok i løbet, altså resten af december måned. Det er ikke af Bok, men på den måde, det er Bok, der har lavet det. Så det er jeg simpelthen færdigt i december. Og jeg starter ikke på noget nyt som sådan. Det er i hvert fald ikke min tanke. Jeg vil ikke forsværge, at jeg ikke starter på noget, der er lidt mindre. Fordi at det her billede af Victoria's Carnival, som det hedder, som Bok har lavet, det kan godt være lidt kedeligt at lave på nogle områder, fordi der er rigtig meget color blocking i det. Og der har jeg sådan lidt for meget color blocking eller for meget konfetti, så bliver jeg enten træt for hurtigt eller keder mig for hurtigt. Tak skal du have. Så derfor så tænkte jeg faktisk, det kunne være godt være, at jeg gør det, at jeg tager simpelthen et måske et lille Randall Spangler billede og laver, eller også tager et Dreamer Design billede og supplerer med. Hvis det er, at jeg bliver sådan helt drænet af det der Bok billede der. Så på den måde er det sådan lidt op in the air, om jeg så må sige. Men det er i hvert fald min hensigt er, at det skal laves færdigt i december måned. Sådan så, at når alt kommer til alt, og jeg rammer januar, eller deromkring, så har jeg faktisk kun mit Mulan-billede tilbage, det der Crossed Conversion. Og jeg har faktisk set det færdigt for ikke så længe siden, på Jetta Gemshops hjemmeside eller Facebook-side gruppe. Og det er set så flot, når det er færdigt. Det var sådan en, jeg skal også have noget mit færdigt. men jeg er stadigvæk, altså der er ro på, der er ro på. Jeg skal bare huske, at jeg har det liggende, og jeg skal lave lidt mere på det nye, end jeg har gjort det til. Så jeg skal tage det lidt mere frem, og det kan jeg jo sagtens, fordi at jeg kan lave det her, når jeg sidder og streamer, på enten når jeg laver en YouTube-stream, eller når jeg laver den ene af mine Twitch-dage. Og så vil jeg sige, men hvordan det er, fordi at jeg egentlig føler, at jeg skal nok få den tid og det plads til lige at fokusere og tælle, som jeg har brug for. Men også fordi, at særligt måske, når jeg laver YouTube, fordi der er ikke så meget på min YouTube-live, hvor jeg sidder og skal have så meget fokus på så meget andet.
Jeg kan så egentlig sagtens nærmest sidde en time med fuld fokus på det, jeg laver, så bare en gang imellem skæve op til min chat, for at konstatere, at den kan rykke på sig. Så det har jeg egentlig, det kunne egentlig godt være, at jeg bare skulle gøre det de næste mange søndage, og så arbejde med det, og så, så ændre på det, når der kommer, måske kommer lidt mere gang i det, i løbet af januar, februar måned. Nu må vi se, jeg har stadigvæk, det er stadigvæk ikke noget, jeg har liggende på mit tegnebord, eller på min to-do-liste, hvad jeg vil med min YouTube. Streaming. Om jeg vil blive ved med det, eller om jeg vil droppe den helt og lave, kun lave web and chat og videoer, og så lave Twitch streaming. Der var en, der skrev, jamen hun var faktisk rigtig glad for, at jeg streamede der om søndagen på det tidspunkt. Hun var lidt ked af, at, eller altså hun kunne ikke nå det der om i hverdagen, fordi det var så sent for hende. Men altså, det er jo kun platformen, jeg snakker om, og vi skifter. Jeg snakker om, at vi skifter tidspunkt, så jeg jo sagtens stadigvæk streame om søndagen kl. 16 til fra 4 til 5 for eksempel med på Twitch. Og så kan man sige, så bliver, kan man sige, men så bliver det fra 4 til 5, så laver jeg det på dansk, og hvis man så vil være der længere, jamen, så går jeg bare over til engelsk, fordi efter klokken 5, så vil det, er det sådan lidt åbent for alle, og derfor så, så kommer det til at foregå på engelsk. Så det er sådan en, hvad skal man sige, og det bliver jeg jo nødt til sådan at reklamere på forsiden, sådan så folk de har en færre chance, når de sådan klikker sig ind. Så det her, det foregår altså kun på dansk her frem til klokken 5, men efter klokken 5, der foregår det på engelsk, og så er, og alle er velkommen, man skal bare vide det, at der er måske ting, man ikke forstår, at jeg snakker et sprog, som man måske ikke ved, hvad er. Og i går sådan, så er man også selv udenom det, hvis man stadigvæk sætter sig ind og lytter. Det ved jeg, at der er nogen, du kan gøre på min YouTube, af dem, der følger mig på Twitch. Er der nogen, der også kommer på min YouTube, bare for at støtte mig. Men de bliver faktisk også hængende, og men ikke andet så bare for at... Og åbenbart, så synes de, det lyder ret sjovt, når jeg snakker dansk. Så det, ja. Og det vil jeg så sige, omvendt er I jo også meget velkommen til at kigge forbi min Twitch-platform og enten sige hej, eller bare lige se, hvad jeg laver, og så, altså, man kan ikke efterlade et thumbs up. Det må I meget gerne, når, med alt, hvad I enten ser på denne her video, eller ser på min live på en replay, eller er der, husk lige at give mig et thumbs up, eller sige hej, eller hvad hedder det, hashtag replay, eller et eller andet. Fordi så kan jeg nemlig gå ind og se på, jamen, nu er det ikke noget problem i øjeblikket, men hvis nu antager, at der lige pludselig var rigtig mange, der kommenterede på det, på en af mine videoer, og så kan jeg ligesom se, hvad er det, at, hvor mange af dem har bare været forbi, og lige kigge, og så give mig en hashtag replay, og hvor mange har rent faktisk havde noget, de gerne ville af med, eller et eller andet, ikke? I ved, hvad jeg mener. Og jeg har også sådan lidt tænkt, og alle de her tanker omkring min YouTube-kanal og sådan noget, har det også været sådan lidt, hvad vil jeg overhovedet med min YouTube-kanal? Altså, skal den bare have lov til at syne hen stille og roligt, og så bliver jeg ren Twitch-streamer med en YouTube-kanal, hvor jeg kan henvise folk til, hvis det er, at de har nogle spørgsmål omkring det, jeg laver. Jeg tror, at jeg vil lave lidt flere videoer, men så bliver det måske også nogle videoer omkring noget andet, f.eks. mine kostningsprojekter. Jeg har ikke nogen, jeg ikke har startet op på, men jeg har nogen, som jeg kun har startet ganske lidt op på, og hvor jeg måske vil snakke lidt om, hvordan jeg har grebet tingene an, som en helt ny kostningsudøver.
Og hvad jeg sådan lidt try and error har haft af udfordringer, hvad jeg sådan har fundet ud af, som selv måtte finde ud af, okay, det var så ikke måden at gøre det på, det her, måske man skal gøre det på den her måde, i stedet for. Og så det kunne faktisk godt være noget, der kommer i fremtiden. 7-2-3-7-2-3. Jeg tror lige, jeg har fået taget fra den anden bunke. Nå, men ja, så jeg vil gøre det her færdigt. Jeg mangler faktisk ikke så meget, men jeg tænker ikke, det skal være andet, hvad vi skal sidde og trækkes med det. Og jeg bare sidder og snakker lidt i tomgang her. I dag er det torsdag, og det er, lad os se, det er den 16. dag. Så næste gang jeg kommer på en livestreaming, det bliver så i næste uge, næste torsdag, om en uge, der kommer jeg i hvert fald på livestreaming på Twitch kl. 8 om aftenen. Det næste YouTube livestream, det bliver næste søndag, altså ikke på søndag nu her, det er 19. men det er næste søndag igen. Og der kommer jeg på en YouTube livestream, hvor jeg tænker, at der har jeg helt klart det her med mig, fordi det bliver sådan, at indtil det her julevinterbillede er færdigt, så er det kun det, jeg laver. Jeg laver ikke noget andet. Og det er simpelthen for, at jeg skal have så lidt stress med det, og hygge mig så meget med det som muligt. Så bliver det det, jeg laver, når jeg laver noget med barnepainting. Hvis man gerne vil se, at jeg laver andre ting, for jeg laver faktisk andre ting også, så skal man komme til min streaminger på Twitch. Fordi der har jeg både farve, altså hvor jeg sidder og farvelægger, og jeg laver scratch-billeder, og jeg laver crossing-billeder. Så der er der sådan lidt mere forskelligt over det. Så, men indtil vi ses igen, uanset om det er det ene eller det andet sted, så pas godt på jer selv og på hinanden derude i storm og regnvejret. Jeg håber ikke, I er skyllet helt væk. I skal være meget velkommen til at lige og efter en kommentar, hvis der I har et eller andet, I gerne vil sige til mig. Så, men indtil vi snakkes ved, pas godt på jer selv på hinanden. Hej hej.